Godmorgen YouTube, og velkommen til. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Velkommen til min kanal. I dag skal jeg ud på glatbanen med stor køretøj. Der tænkte jeg, at jeg ville tage nogle billeder, og så tænkte jeg også samtidig, jeg vil også lige have jer med. Just in case, der nu skulle ske noget spændende anderledes. Tænkte jeg, det kunne være fedt. Så det havde jeg tænkt mig at gøre. Kom glad med mig. Vi skal ud og køre. Helt til Sæby. Ja, det er noget af en tur. De sidste par dage har det kun været en tur til Aalborg. Men lad det til Sæby. Det er ikke fordi, du ikke hører efter, vel? Jeg er helt væk. Fuldstændig dybt optaget og koncentreret om mit arbejde. Okay, det er så lidt med det der tale, at man kan gå så tæt som muligt på kejlerne. Det er selvfølgelig ud, når han ikke kører på det stål. Jeg må det. Du kommer aldrig op i nærheden af den bremselængde, du skal have. Du stopper ved den streg der. Ah, det er fandme tæt på. Okay, du er så den streg der. Jeg vil gerne lige lov at forklare. Pointen her, det er, at man skal stoppe fra det hvide stykke her, der er der, til det hvide stykke herude i helt derude i fjernet der. Helt derude skal han ud. Og det kan du godt se, der kommer han jo slet ikke. Det er meningen noget med, at man skal have forståelse for sin bremselængde på glat føre, men det tror jeg ikke, han har. Og jeg har også prøvet, og jeg er faktisk helt deroppe. Der. Så langt op kom jeg op. Men vi får lige nu snakke over i Valgitalgien. Det er tosset, ikke? Det var så vores kørelærer, der kom der. Vi skal lige se, hvad jeg har herovre. Det her, det er normalt til en instruktør. Og jeg har plus og minus, jeg ved ikke, hvad det er til. Men det der, det er den gode. Han siger lige... Det må man ikke. Spejl ud over det hele. Skal vi nå den her trick? Ja. Den er lidt. Sådan er nemlig, ja.
blå spring der. Yes, sir. Åh, det er godt det der. Ja, giv den gas, giv den gas, giv den gas, giv den gas. Det er godt det der. Woohoo! Og du giver den gas. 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 Kom nu. Tøv, dreng. Sådan, det er godt. Blå springler. Klar. Træk. Yes. Yes. Gas. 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 Sådan der. Det var godt. Og det er nok så mest, at du det der, men der. Det kan også have rundt med øjne med en anden vej, og de skal lukkes og løses, og man har en med ud, og man er med i kassen. Godmorgen YouTube, og velkommen til. Mit navn er Brian, og det her er den danske kanal. Kanalen, der hedder den Danish Boombas, eller den danske. Det er det heller ikke. Det er heller ikke den Danish Boombas. Det er den danske kanal. Det er den danske brumbas. Det er det, du skulle sige. Kæft, det bliver god skoleinstruktør. Det gør jeg altså. Kæft, det har bare helt styr på det her. Du kan godt smøre. Ja, det kan jeg. Det fejler jeg. Det er ting. Nu knæler jeg lidt. Jeg kilder mig ikke i hvert fald.